Kunne du også godt tænke dig at se Ananashedningen Kom Keen fortæller Alien Gaming? Så skulle du måske skynde dig ind på tellerselerik.dk og få din billet til vores nye show, fordi der er ved at være udsolgt flere steder. Skynd dig, hvis du skal nå at se os. Vi ses. Hey alle sammen, det er den mandhjæl her, og velkommen tilbage til endnu en super fed video lige om ingen baby. I dag sidder vi inde i Roblox, vi skal spille Pet Trainer. Og jeg tænker, hvad kunne være federe, end lige at få lov til at træne nogle kæledyr? Umiddelbart, når vi sidder herinde, ikke? Så ligner det der måske ikke så meget kæledyr. Den der, det ligner en pøle. Og sådan en må vi da også have. Kan vi virkelig træne en pøle? Mhm. Men inden vi træner en pøle, ikke? Så kunne jeg godt lige tænke mig at vide, hvad I synes om. Jeg har prøvet at rykke lidt rundt inde på mit kontor, og det gør, at kameravinklen den er sådan lidt mere lige på. Det har jeg længe gerne vil have, og endelig har jeg fået taget mig sammen til sådan at få kigget lidt på det. Og det har jeg gjort nu. Hvad synes I, venner? Ser det godt ud, eller hvad? Ser det godt ud, eller hvad? I kan lige skrive ned i kommentarerne, hvis I synes, det ser rigtig godt ud, ikke? Så må I gerne skrive det. Måske gerne skrive, hvis I synes, det ser fjollet ud. nej, nu skriver jeg altid, det ser fjollet ud. Okay, bare skriv, hvis I synes om det. Det bliver fedt, ikke? Men vi render rundt her. Har vi nogle pets? Det har vi ikke. I kan også skrive, hvis I har nogle koder til spillet. Det vil også være rigtig fedt. Så kan jeg jo kigge på dem. Så har vi... Der er nogle mønter her. Hvad skal jeg gøre for at tage de her mønter? Jeg kan ikke gøre noget for at tage mønterne. Noget tyder på, at vi måske skal have nogle pets, inden vi gør noget. Vi har 750 monetos, ikke? Så kører vi et pet, ikke? Lad os håbe, vi får den der pølle der. Please, give os afføring, please! Vi fik en trist mandig kanin. Okay, triste mandig kanin, jeg vælger dig. Man kan udvikle dem! What? Man kan udvikle dem her, venner! Hallo kanin, samle den der om. Kan du samle den om? Sidder med en langsom kanin, den her. Hallo kanin, samle den mønt op. Det er min mønt, den der. Samle den lige op. Okay, så vi er i gang med at samle den. Den skal hele vejen op til 100. Får vi så 100 mønter? Det ville altså være fedt, hvis vi kunne få 100 mønter. Vi fik 8 mønter. Okay! Hvad sker der, mand? Hvorfor skal du? Du har Pikachu på trøjen. Hallo, slap af, Pikachu. slap af, Pikachu. Så nu har vi 19 af de her. Hvordan kan vi få hurtigere penge? Der er en kiste derovre. Den her. Sådan der. Eleanor, nu hjælper du lige med den her kiste, fordi vi skal eddermame have nogle monitors her til Alien Gaming. Rainbow Bridge. Jeg ved ikke, om vi kan tage derover. Nu skal min kanin bare stå her. Lad os se en gang. Evolve. Det koster 300 stykker tykkegummi. Det har vi ikke råd til. Det er en jord-Pokémon også. Okay. Der er helt sikkert den der... Prøv at se den der pøle der, ikke? Den prutter ud over det hele på den her kiste. Det er derfor, det går så hurtigt, mand. Så fik vi altså lidt flere monitors. Okay, mand, hvad sker der? Jamen, så må vi må håbe, det går, venner. Jeg kan jo ikke, altså, jeg kan jo ikke trylle noget. Jeg kan jo ikke sige, at det kommer til at virke helt vildt godt, det her. Men jeg kan jo håbe på det. Så jeg har 54 af de her monitors. Lad os se. Candies depending on the pet. No legendary pet. Så får vi en af dem her, hvis vi nakker et træ. Okay. Der er et legendary pet, så får jeg to af dem. Ghost pet. Så du kan tage det træ her. Og det kan jeg så bruge til at udvikle dig med. Jeg skal bruge 300 af dem her, før jeg kan få lov til at udvikle den. Wow. Wow, siger jeg bare. Holy moly, mand. Men måske får vi også monetas ud af det her. Altså, jeg har nul af de her slikke... Jeg kalder dem bolcher. Er det bolcher, vi får? Det ved jeg ikke. Jeg kalder dem bolcher, mand. Venner, jeg kalder dem bolcher. Jeg har nul af dem. Ej. Nul bolcher. Nu har jeg ét bolcher. Hvad vil du hjælpe med den derovre, ikke? Kan du lige hjælpe? Prøv at se, der er en stykke afføring, der hjælper derovre. Det kan vi ikke så meget ud af. Det kan godt være, at vi er lige nødt til at finde nogle koder til det her spil. I håb om, at vi kan få lidt flere startpenge og få et pet mere eller et eller andet. Der må jo være noget. Tænker jeg. If there are no bushes, farm coins and they will grow again. Okay, jeg kan købe ting. Men der er eddermame langt op til 750 monitor. Skal vi ikke lige se, om der er nogle koder engang? Okay, mens kaninen lige tager den her mønt, så kan vi prøve nogle af de koder, jeg har fundet. Der er codes her. Yes. Der er en, der hedder Free Million. Og jeg er ikke sikker på, at de her virker, men vi kan prøve. Der fik vi nogle candies. Okay, der er også en, der hedder candies her. Fik vi nogle flere candies, så kan vi snart udvikle den, vi har. Der er også en kode, der hedder Release, og det er faktisk de tre koder, jeg har fundet. Jeg ved ikke, om hvad Release gør. Vi har fået et pet mere her. Check out. Nu har vi rent faktisk to pets. Prøv at se her. Prøv at se, mand. Så kan I lige tage den mønt sammen der. Jeg kunne faktisk rigtig godt have tænkt mig nogle mønter, men sådan skulle det ikke helt være.
desværre. Men det betyder, at vi formentlig snart kan udvikle en af de her. Hvor meget koster det at udvikle den her? Det koster 300. Og det koster 300 at udvikle den der. Men den her release-pattet er meget bedre end det, vi har. Åh ja. Okay. Jeg ved ikke, om det er godt at udvikle pet. Det ved jeg. Altså, okay. Så du, selvfølgelig er det godt at udvikle pet, men jeg ved ikke, om det er godt at udvikle de her startpets, vi har, ikke? Det, er jo, det ved jeg ikke noget om. Hvor skulle jeg vide det fra? Slap nu af, mand. Jeg har ikke spillet det før, Benner. Jeg har aldrig spillet det spil før. Det kan jeg da ikke vide. Jeg kan da ikke vide, om det er godt. Jeg er gang med at tage det træ der. Så fik vi altså nogle candies, ikke? Fik vi to candies. Eddermame ikke mange candies. Det må jeg altså bare sige. Det må jeg altså bare sige. Jeg venter bare i spænding på, at vi kan få sådan en afføringspet derovre. Det vil være så fedt. Kan jeg købe et afføringspet? Jeg vil helt vildt gerne købe. Kan jeg ikke købe den der pølle der? Jeg køb en legendary. Jeg køb et ghostpet. Okay. Meget dyrt, vil jeg sige. Meget dyrt. Jeg vil bare gerne købe den der. Okay. Man kan finde wildpets i buske. Det skal vi da også kigge på. Det er totalt sådan Pokémon-inspireret, det her spil. Det kan jeg altså godt lide. Der er nogen, der har skrevet i chatten her. Alt muligt. Fiddlyhut. My man. Fiddlyhut man. Okay, lad os se. Kan vi få dem til at samle de der op? Samle de mønter op herovre, James, ikke? Og hvad med det hus her? Sker der noget inde i det hus? Lad os lige prøve at se. Sker ikke noget inde i det hus. Hvad med her? Der står en her. Hvad vil du, min ven? Okay, 20.000 for at lukke op for det næste område. Det er jo absurd mange penge, mand. Hvad sker der? Især når han bare står og flasher sin afføring herovre. Jeg synes, det er sindssygt. Prøv at se. Nogle vilde afføringspæt. Vildt afføringspæt, han har der. Jeg er vild med det. Jeg elsker det. Det vil jeg også altså. Jeg vil også flash afføring. Meget mærkeligt spil der. Men det vil jeg altså. Sådan er det bare. Sådan er det. Okay. Det kan godt være, at for vi skal lidt i gang på en eller anden måde, at vi er nødt til at sådan speed det lidt op. Man kunne tage den her, hvor vi får 2 gange coins for eksempel. Man kunne også en VIP benefits. Kan vi læse, hvad vi får med VIP benefits? Nogle gange får man et pet, hvis man er VIP. Det kunne også være. Nå, men det kan også være, at Ellen bare lige skal grind lidt. Jeg har han måske godt af lige at lære at grind en lille bit smule, ikke? Ah, det tror jeg nok. Jeg har i hvert fald tænkt mig lige og prøve at se, om jeg ikke kunne samle nok til at købe et pet mere. Fordi hvis vi kan få et pet mere, så er jeg sikker på, så går alting meget nemmere. Jeg er lidt i tvivl om, hvordan det fungerer det her. Det er noget med, jeg synes, det stod noget med, der var, når der var de der blade der, der indikerer, om man måske kan være heldig at finde pet. Jeg ved det ikke helt. Under alle omstændigheder, så er vi i hvert fald meget tæt på at kunne købe et pet mere. Det må jeg jo altså bare sige. Kunne I lige tage den der over, ikke? Fed. Det er jeg så har tænkt mig at gøre. Jeg tænker mig godt at købe et pet nu. Sådan her. Der skal vi bruge 750 for at være heldige at få et kongegodt pet her, ikke? Vi håber selvfølgelig på, at vi får Mr. Poop. Vi fik en kanin igen. Og allerede her er skuffelsen ikke til at tage fejl af i aliens ansigt. Jeg er ked af det. Jeg har lyst til at lægge mig grædende ned, fordi jeg ikke har fået et afføringspet. Jeg havde lige glædet mig til, at jeg skulle have en poopmaster. Men sådan skulle det selvfølgelig ikke være for Alien Gaming. Desværre. Jeg havde håbet på det, mand. Gamle pets. Nu må I eddermame tage jer sammen. Sådan der. Så kører vi altså. Hallo. Jesus Christ, mand. Det kører. Ja, sådan er det. Det må man gerne, ikke? Så prøver vi lige dem der, ikke? Okay. Så jeg skal samle endnu flere penge sammen. For at være heldig at få Mr. Poop. Altså, eddermame det er dårlig stil, det der. Mr. Poop, jeg vil have dig nu. Så Mr. Poop, nu er det altså på tide, at vi vælger dig. Det vil jeg altså bare lige sige. Og jeg har også alt for mange candies fra at kunne opgradere. En af mine pets her. Prøv at forestille dig lige at opgradere ham der. Åh, oh, nej. Prøv at forestille dig, hvis vi får afføringspettet og opgradere det, mand. Det kan være, han... Jeg kan slet ikke forestille mig, hvordan en opgraderet... pølle ser ud. Hvordan må en opgraderet pølle se ud? Hvorfor snakker jeg om den pølle hele tiden? Jeg er meget... kiste til mig. Sådan der. Kiste Ellen Gaming. Ellen Gamings kiste. Gå væk. God freaking damn it, man. Hvad hedder du? Jeg vil lige læse her om. Der står Polina. Ja, okay. Det kunne jeg ikke finde ud af at sige.
Det var altså min kiste! Det er min kiste! Om hvad kan man få herover? Er det VIP-fordelene? Åh, hvis vi kan få en evolution, hvis vi bliver VIP, og så får vi lov til at gå hurtigere. Ej, det er ikke nogen særlig stor fordel. Så den synes jeg godt, vi kan tage. Det er en lille bit fordel, vi køber her. Så jeg tænker, det er okay. Der fik vi nogle candies. Så vil jeg opgradere ham her. Evolve. Fordi han er den bedste, vi har. Please. Bliv rigtig god. Han blev et melonhorn. Jeg elsker bare melonhorn. Jeg ved ikke, hvad et melonhorn er. Er du god? Okay, 158 møntindsamling. Evolve form, its main attack is belly swing. Okay, dens bedste angreb, det er simpelthen at svinge med maven. Er den meget hurtig til at samle nu? Den er altså virkelig god opgraderet, må jeg sige. Det skal vi, ved du hvad? Nu køber jeg lige Mr. Poop herovre. Så køber jeg lige Mr. Poop. Det har jeg altid sagt. Mr. Poop køber jeg nu. Yes! Yes, venner! Vi fik ham! Vi fik Poopy! Jeg har aldrig været så glad. Jeg har altid ønsket mig Mr. Poopy. Og det vi skal nu. Nu skal vi altså samle nok af de her sådan candies, til vi kan opgradere Mr. Poop. Bare forestil jer. Hvad kan Mr. Poop blive til altså? Hvis man starter som en afføring, hvad bliver man så til, når man udvikler sig? Jeg kan slet ikke sætte mig ind i det. Det bliver så sindssygt altså. Jeg glæder mig som et lille barn. Kan I lige tage de mønter derovre også? Vores opgraderede pet er mega godt faktisk. Virkelig godt, må jeg sige. Okay. Jamen, skal vi ikke lige skip til, at jeg rent faktisk har fået sådan en af de her sådan ting, der kan opgradere? Det vil altså være fedt. Ni. Der er sådan en spændende en herovre. Skynd dig lige over til den. Yes, man. Og det betyder også, at vi har 5700 monetas lige nu. Det er altså rimelig godt. Og vi er kun 6 bubble eller candies fra at kunne udvikle. Gud vide. Kan vi udvikle vores pet igen? Det kan vi ikke. Okay. Fair nok. Men vi skal udvikle Mr. Poopy. Vores afføringspettet, som jeg kalder det. Den skal vi udvikle. 100 p. Vi mangler kun 3. Nå, men kan vi lige tage nogle mønter imens? Kom med 3 derovre. Jeg tager lige de her mønter, fordi de er sikkert rigtig, rigtig gode. Åh, de der! Den der. Så tager du den, ikke? Kom så. Og den der også. Please, man! Skal dem alle sammen. Det hele, du. Det hele til Alien Gaming. Det hele til Alien Gaming, venner. Den der. Så nu har vi 8.117 monetas. De der, vi går render rundt og tager nogen, som ligner sådan en guldpokeball. Jeg troede faktisk, det var et pet, de gange jeg har set dem. Det er sådan set derfor, jeg ikke har taget dem. Okay, så gør vi det, venner. Vi opgraderer Poopy. Og nu skal vi huske på, at Poopy er det vildeste pet nogensinde, så vi håber, det bliver endnu vildere. Yes! Det er meget mere majestatisk og flottere, end jeg nogensinde kunne have forventet. Det er en regnbuepølle. En regnbuepølle. Jeg må bare sige, at spillet har i hvert fald ikke skuffet. Spillet har ikke skuffet. Jeg husker, vi skal tage de her, ikke? Sådan er jeg. Og så dem der. Fordi vi skal bruge 20.000 for at lukke op til næste område. Skal vi lige... Nå, skynd jer op til den der. Skynd dig. Kom så, afsted mere. Vi skal have nogle af de her dejlige coins. Okay, vi kom eddermame sent der. Det var ikke så godt. Men der er nogle af dem der. Tag dem der, ikke? Så er det bare afsted med jer, ikke? Yes, mand. Jeg kunne godt åbne et bedre pet. Jeg ved ikke, om det kan betale sig. Det koster 6.000. Og 6.000. Vi kan også bare spare og så købe det næste område. Jeg ved ikke, hvad der er smartest. Det må jeg altså nok være helt ærlig at sige. At med min opgraderede afføring her, så er jeg ikke sikker på, hvad der er det bedste. Poop 2.0, som man siger. Jeg burde have sådan en counter-video, hvor mange gange jeg snakker om det, om det der brudpet. Okay. Jeg tror, vi sparer, fordi jeg er ikke sikker på, at det nødvendigvis giver mening at købe et bedre pet lige nu. Vores pets er sådan rimelig okay. Og det næste område, der kan vi formentlig tjene endnu flere penge. Så det giver måske bedre mening bare at spare til det område. Hvor er det gør. Det er i hvert fald min strategi. Jamen, der er kun 5.000 monetas. 5.000 monetas. Det gør vi, venner. Nu mangler vi altså kun 800 monetas. Okay. Vi er så tæt på, at vi næsten kan smage det næste område. Altså, jeg ved ikke, hvad det smager af, men det smager i hvert fald af sejr. Så meget kan jeg sige. Så det må være gifler, det smager af.
Det bliver for fedt, hvis det lige var sådan en giffelsmag, der var. Får vi dem? Yes, vi har nu 20.000, og kan læse op. Ikke læse, men låse op for det næste område. Okay. Skal vi svømme derhen? Åh nej, vi går på vandet. Hvor er det mega fedt, mand. Åh, hvor er det mega fedt lavet. Bubblegum Town. Åh, der er allerede sådan en der. Er der mere af dem? Der er meget mere af dem her. Holy moly, mand. Hvad står der her? Wild pet Angela in the bushes. Find it. Så der er nogle buske her et sted. Hvor er de buske hen? Jeg kan altså ikke se nogen buske, men den skal vi åbenbart finde, fordi det er mega godt pet, åbenbart. Nu venter vi bare lige på, at vores pet kan tage den her. Så er jeg meget spændt på, hvor mange monitors vi rent faktisk kan omregne de 16.000, der ligger i her til. Hvis vi nu fik 6.000, så ville jeg være meget tilfreds. Så kommer den der pølekrabbe bare lige og hjælper. Der fik vi altså 1.900, ikke? Det er også ret lækkert, må man sige. Hvad kan den her? Nå, det er teleporteren. Man kan jo købe teleport i det her spil. Det kunne godt være. Skal vi ikke gøre det? Det koster 30 Robux. Det vil jeg gerne give. Jeg kan godt lide at teleportere mig rundt. Det synes jeg bare er fedt, mand. Så kan vi teleportere os tilbage og købe et endnu bedre æg, hvis vi har behov for det. Hvilket vi har lige om lidt. Nu skal jeg altså tage den her, mand. Kom så. Tag det nu. Nu skal jeg vise, hvad I er lavet af. Be om. Kom så. Smukt. Nu har vi 3.000. Men vi skal helt op på 6.000. Nu er der altså 3 pokeballs herinde. Oh baby, mand. Vi skal bare kunne tage en af de her, ikke? For kan vi tage en af dem? Så får vi kassen. Kassen. Jeg er meget entusiastisk omkring det her med at få de her, fordi jeg ved bare, at de er gode. Og det må man gerne være, så skal man bare være mega glad og sådan noget, ikke? Det skal man altid være. Husk det. Vær glad, når du får de her. Det må man gerne. Hallo? Hold dig væk. Hold dig væk. Ja, ja, tag den der i stedet for. Den her over, det er min. Det er min. Det er min. Ja, ja, ja. Gå og tag den anden der i stedet for. Flot, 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 flot. Og så hold dig væk fra min. Gubu, gubu. Væk fra min. Ja, ja, ja. Jeg tror, jeg skræmte hende væk. Og meget frembrusende der. Det vil jeg bare lige sige. Hun fik også 2, mens jeg stadig er i gang med at tage en. Men jeg får den. Det får jeg. Åh, oh, der er en kæmpe kiste i midten der. Skal vi lige hjælpe med den? Oh my god. 1,6 millioner her. Oh, jeg er vild med det. Det er jo nærmest Pet Simulator 2, det her. Okay, jeg tror bare, vi teleporterer os tilbage her til spawn. Og så køber vi altså et bedre pet her. Hvad får vi? Lad os se her. Vi fik Grumpy. Grumpy ser sur ud, og det ligger også i navnet. Lad os se, Grumpy, du starter med 43 at take out. Det kan vi ikke, men så kan vi fjerne en 9 her, ikke? Den er level 7. Take in. Så tager vi lige Mr. Grumpy. Mr. Grumpy Pants her. Oh yes. Grumpy Pants. Og det vi så kan, vi kan jo teleportere os hen til det næste område nu. Eller til området bare i Bubblegum Town her. Så lad os prøve at se, hvor hurtigt vi rent faktisk kan tage ting nu. Giver nogen mening overhovedet at begynde på den her? Nej, det gør det ikke. Det vil tage, jeg ved ikke, hvor lang tid. Men vi kan tage den busk der herover. Se, hvor hurtigt det går. Kom nu, Grumpy. Må du stadig et nemme stram derinde, altså. Der er faktisk nogen af os, der prøver at tage en busk her. Og få den der angel, som ligger i den, åbenbart. Prøv lige at stille mig her, ikke? I kan ikke se mig. I kan ikke se mig nu. Hallo, I kan ikke se mig. Jeg er totalt gennem. Det har jeg altid sagt. Der var ikke noget til en gaming. Man kan godt gå hen og blive lidt ked af, vil jeg sige. Okay, det går lidt hurtigere nu, vi har Grumpy. Men der er altså et stykke op til, at vi rent faktisk kan tage dem her sådan rimelig hurtigt. Hov, hvad er det for en, du har der? Hvad er det for en? Hallo? Jeg må lige se den der. Bamsebjørn. Eller sådan noget. Smukt, mander. Jeg er vild med det. Så tager vi altså lige den her mønt også. Der er åbenbart ingen, der har taget kisten, mens jeg lige sad og rode med min telefon. Og der kan man altså godt gå hen og sige, det synes jeg er med min dårlige stil. Han kunne godt lige have sagt, Alien Gaming, nu skal du altså lige være på den her kiste, fordi så får du så meget ud af den som muligt. Det var altså bare lige have lov at sige. Det ville altså have dejligt, hvis han havde gjort det. Ved han selvfølgelig ikke. Okay, så nu har vi 5.300. Vi skal bare have en lille bit smule mere monetos. Lille bit smule mere monetos, så er vi der. Hvad for noget kan vi tage her? Vi kan tage dem alle sammen. Tag dem alle sammen. Oh, 6.000. Så kender jeg en, der lige skal tilbage til Bubblegum Town. Vi var i Bubblegum Town. Ro på, det var vi. Så tager vi til spawn i stedet for. Og herover der går vi så hen og tager den her.
det. Nej, Grumpy. Nå, men den er bedre end den, vi havde. Sådan her, så fjerner vi den der, ikke? Bum. Og så tager vi, så har vi to Grumpy'er, ikke? Det er med det dårlige stil. Hvad koster det at kunne have flere pets ude? Det plejer altid at være godt. Plus 1, 100 Robux. Plus 3, 50 Robux. Skulle vi ikke gøre det? Skulle vi ikke lige købe, så vi kan have lidt flere ude? Det kunne vi godt. Sådan her. Det er altid godt. Take out. Take out. Og har vi dem alle sammen ude nu? Det tror jeg, vi har. Smukt. Så er vi altså bare godt kørende. Så det vi kan nu, vi kan rent faktisk samle helt vildt hurtigt nu. Det tror jeg altså. Nu vinder vi det her spil. 100 p. Ellers kører vi nogle af de her ting og udvikler Grumpy, så han bliver alt for vild. Det vil altså også være fedt, mand. Det vil altså også være fedt. Hvor hurtigt kan jeg tage den mønt der? Ja. Sådan, boys, mand. Så gør jeg det bare lige. Kan jeg lige vise, hvor hurtigt jeg er til at tage den her mønt nu? Nu gør vi det. Nu gør vi det. Venner, vi gør det. Så skal jeg bare sige her. Det her aldrig er det gået hurtigere. Det bliver helt vildt fedt. Kom så. Kom så. Kom så. Kom så. Be om. Ja. Sådan, det er godt lavet, mand. Men venner, hvis jeg synes, det er helt vildt godt lavet der, så kan I jo bare give videoen et like, fordi så ved jeg, at I godt kan lide at se det her pet training. Eller pet trainer. Hvad det hedder? Ja, tror du det hedder. Kæledyrstræning, om man vil. Hvis I kunne tænke at se mere, giv like. Skriv gerne. Hvis der er nogle koder, jeg har misset, skriv gerne, hvis der er nogle gode tricks, vi skal prøve for at få rigtig mange fede ting. Jeg er frisk på det hele. Yes, vi ses, venner. Hey. Skynd dig ind på dme.youtube/merch og få din supermandlige t-shirt allerede i dag.